Jeg valgte universitetet, fordi at der er stor faglighed, og fordi at det åbner rigtig mange muligheder at gå på universitetet. Hvorimod hvis jeg tager en teknisk uddannelse, så er det jo typisk, hvis jeg vælger at blive frisør, jamen så er jeg frisør, hvor hvis man tager en universitetsuddannelse, så åbner den en masse muligheder. Og det med, at man går mere i dybden med teorien, og man ligesom sådan bliver dygtig til de ting. Altså hvis vi snakker matematik, jamen, så får man et bevis for, hvorfor en formel er, som den er, og at du får ikke bare en formel stukket i hånden. Så du bliver dygtig til at gå på universitetet, føler jeg, og nørde lidt mere i det.